Forslaget til en søndagstur har tidligere fulgt de mange jernbanestrækninger, der var og er på Fyn og Langeland. I første afsnit var det Odense Nørrebroby-Faaborgbanen, der blev fulgt. I andet afsnit var det Odense Branderup Middelfart og Branderup Bogense, der tilsammen hed de vestfynske jernbaner. I tredje afsnit gik turen langs Odense Kerteminde Martoftebanen. I fjerde afsnit gik turen langs banen fra Tommerup til Assens. I femte afsnit gik turen langs Svendborg-Nyborgbanen. I sjette afsnit var det Svendborg-Faaborgbanen. I syvende afsnit var det Faaborg til Ringe. Og i 8. afsnit var det Ringe Nyborg. I 9. afsnit gik turen til Langelandsbanen. Det 10. afsnit gik også til Langeland, hvor banen til Lohals blev fulgt. At denne bane kun nåede at komme i jernbaneloven, men aldrig blev bygget, er en anden let beskrevet historie i afsnittet. I 11. afsnit fulgtes Odense Svendborgbanen. I 12. afsnit gik turen langs Odense Bogensebanen via Otterup, også kaldet Nordfynske Jernbane. I afsnit 13 var det Statsbanen fra Nyborg til Odense. I 14. afsnit fortsætter historien fra Odense til Nørre Åby. Og i 15. afsnit var det den sidste del fra Nørre Åby til det gamle overfartssted i Strib. De mange ture har inkluderet en lang række større og mindre byer, men der er stadig rigtig mange steder tilbage, som også er et besøg værd. Denne gang tager vi til Nyborg igen, hvor den gamle station har været målet i 2 afsnit og startpunktet i 1. Vi starter denne gang nær stationen, hvor bastionen, som er bygget i 1897, stadig er en flot teaterbygning. I 2022 var Nyborg mål for en af Tour de France-etapperne, og det kan man stadig se et minde om.
Forud ligger motorvejen, der blev åbnet i 1957 og aflastede byen betydeligt. Til højre tilkørslen mod Sjælland, hvor der førhen lå et slagtehus. Bag husene til højre er der udsigt over Storebælt, som vi kan se lidt længere fremme ved Nyborg Strand. Hotel Nyborg Strand var oprindeligt et badehotel fra årene før 1. verdenskrig. Turen fortsætter igennem Christianslund. Lige fremme er det Hotel Hasselet. Og her ved vandet er det restaurant Leafroy.
Turen fortsætter igennem det nordøstligste Nyborg. Billederne får lov til at tale for sig selv. Gennem mange år har det været en tradition, at motorcyklister hilser på hinanden. Og står man med sin motorcykel og har motorstop, er der mange, der er meget hjælpsomme. Skoven her hedder Teglværksskoven. På denne dag er der hård vind fra nordøst, men i skoven er det knap så slemt. Her ved skovkanten er terrænet steget til ca. 10 meter over daglige vande.
Selvom vi stadig er meget nær Storebælt, er der kommet lidt flere bakker, og her er man ca. 16 meter over daglige vande. Her i Nordenhuse er der gode muligheder for at gå en tur, enten ved stranden eller i Præsteskoven. Når det er klart i vejret, kan man både se Storebæltsbroen og Esnesværket ved Kalundborg. Bogens forsamlingshus ses til venstre. Thank you.
gavlen på tårnet ses klokken. Inden turen fortsætter mod vest, tager vi en tur igennem bygaden. Kistendrup besøgte vi i afsnit 13, så vi må blot nyde den lille landsby. Tæt ved Kistendrup ligger Langved. Til venstre ses Langved Friskole. Og til højre ses Langved Forsamlingshus. Forud er det Lunde Å.
Risinge Herregård har en lang historie. I dag er det muligt at holde ferie på stedet, efter ejendommen er genrenoveret. Landskabet er ikke præget af de store bakker. Nord for Kerteminde ses Romsø. Er man til det frie liv, kan man overnatte i shelter. Der er bålplads og toilet. Som det kan ses, var vinden ret hård. Det er nok de færreste, der nyder frokostkurven her. Men restepladsen på toppen af bakken byder på læ.
Neden for bakken kommer vi til Lundsgård Gods på venstre side, der blandt andet rummer et badehotel. Da vi besøgte byen i afsnit 3, besøgte vi også Amanda, så hun venter ikke besøg denne gang. Vi er ved at nærme os enden på denne tur, så vi slår et slag igennem byens hovedstrøg. Turen er næsten slut, og kan du selv tage på søndagstur, er der masser at se. Kan du ikke, håber jeg, at du havde glæde af turen. Vi slutter ved anden nær Johannes Larsen Museet.